Hej alle sammen. Jeg har fået æren af at modtage en mystisk pakke fra Rockamore. Og jeg har fået at vide, at det her er noget, som der kommer på onsdag den 17. november 2021. Og jeg ved ikke, hvad der er i den her kasse, så jeg er ved at gå ud af mit gode skin for at se, hvad der er herinde. Så lad os tage et kig og se, hvad der kommer lige om lidt i Rockamore-butikkerne. Vi skærer lidt forsigtigt her, så jeg ikke ødelægger noget indeni. Lægger kniven væk. Skal være forsigtig. Og et par og en æske. Og nu har jeg jo købt Rockamore sko før, og jeg synes, det er en lille æske. Så jeg tænker sko og ikke støvler. Den er sådan lidt smal. Jeg ved ikke, om I kan se her. Jeg prøver at lade være med at kigge på labelet. Jeg vil gerne overraskes lige så meget, som I bliver. Men det er en smal æske. Der er lidt tyngde i, men lad os se, hvad der gemmer sig indeni. Dustbag, som altid. Super rart med en ekstra af dem. Og noget. Jeg ser Leo print. Jeg ser Leo og lak. Har I set det? Mand. Jeg ved ikke, om I ved det, men jeg har ønsket mig Leo pumps i et godt stykke tid nu. Og jeg tror, der lige mine bønner er blevet hørt. Ej, hvor er de fine. Lad os lige se her. Har de ny sål? Gammel? Hvad har vi her? Hvad er det? Hvad har de nu fundet på? Jeg ved ikke, om I kan se det, men der er sådan et lyserødt Rockamore logo mønster på sålen. Så den ser lidt anderledes ud end de andre såler, jeg har. Jeg har i hvert fald ikke set den her før, jeg ved ikke. Og der er noget nummer indeni. Så jeg tænker limited edition. Her står der 11/21, så jeg tænker 11. november 20, altså den november måned i 2021. Og så står der nummer 58 ud af 150 par. Mand. Dem. Og det er sådan, jeg synes nogle gange, der er lidt nuanceforskel i Leo-mønstret. Farven, sådan grundfarven, og de er sådan virkelig fin, nærmest sådan lys karamelagtig brun, lysebrun, ikke helt lige så lys som nogle af de andre modeller, ved jeg. Mand. Jeg glæder mig til at prøve dem på. Jeg glæder mig til at prøve at style dem. Jeg glæder mig til simpelthen at strutte rundt i dem og se, hvad folk siger til dem. Jeg glæder mig til at høre, hvad I synes. Er det her noget, der har stået på jeres ønskeliste? Fordi det har i hvert fald stået på min, og jeg føler umiddelbart, altså nu skal vi lige prøve, men hvor er det fint. Tak for, at I kiggede med. Jeg glæder mig til at style dem her og fortælle noget mere om dem efterhånden, som jeg bliver klogere på dem. Og fortsat god dag. Hej.